Nå, Anna, hvad siger du til det? Ja, hvad siger jeg til det? Det synes, det er godt gået af os. Hvad skete der? Olof startede noget så langt, tror jeg. Fortæl om kampen. Jamen, altså, de spillede, det var et godt hold, vi spillede, men vi kunne godt mærke, at vi er kommet længere frem i turneringen. Men vi spillede, som vi plejer at gøre, vi spillede godt, og vi havde styr på spillet til sidst, så ja. Men fortæl om første mål. Ja, første mål, altså det var nok rimelig heldigt, at den lige røg ind, men det gjorde den. Jamen prøv at fortælle om, du kom løbende ud i højre side. Ja, og så skyder jeg den ind over. Hvor kommer bolden fra? Fra min, tror jeg. Så kommer jeg løbende ud fra højre side af, og så skyder jeg den ind over i venstre. Og det er så første mål, og dem har du nogle stykker af, dem der, kan jeg forstå. Hvor mange har du? 3. Okay. Men det var jo ikke sådan, så I sådan kom ind og bare satte jer på, på holdet? Ikke. Overhovedet ikke. De spillede sgu godt, det gjorde de. Og så hvornår tænkte du, at den var hjemme? Da vi havde scoret det andet mål. Så vidste du, at nu vandrer? Ja. Okay. Hvordan har det været at komme så langt som det her? Det har været vildt. Ja, altså, vi havde ikke lige regnet med, da vi startede, at vi ville komme så langt. Men altså, mange af os spiller sammen til hverdag, så vi har selvfølgelig en fordel der. Og der må også være noget intern rivalisering med drengene, ikke? Jo, det er der helt klart. Det havde været lidt nederen, hvis vi var røget ud, og så havde de vundet i morgen. Så nu kommer I tilbage, og så ligger presset på dem? Ja, det gør det. Vi håber, de vinder.